Conny Hedegaard. I har netop afsluttet et bestyrelsesseminar her på Sandbjerg Gods, hvor I har fokus på strategien. Hvor er det, Aarhus Universitet er på vej hen? Grundlæggende så skal Aarhus Universitet fortsætte ud af det gode spor, vi er på. Altså, der er sket så mange forandringer på Aarhus Universitet de senere år. Der er styr på økonomien, der er styr på organisationen, der er dygtige folk på alle de centrale poster. Altså, det er et universitet, der fungerer godt. Så vi skal videre af det spor, og det vil sige, at vi skal fokusere endnu mere på fyrtårne. Vi skal have endnu flere styrkepositioner, hvor vi formår at rekruttere de bedste hoveder i verden. Vi skal videre med det her med at have altså forskning i verdensklasse og også uddannelse på undervisning på højt niveau. Og det har vi en række bud på, hvordan vi kan gøre. Også det med at skabe fyrtårn for eksempel på en måde, hvor vi kan tiltrække flere ressourcer udefra, eller altså ekstern finansiering. Rigtig mange ting har vi diskuteret. Når man har den diskussion, så kommer man ikke udenom, at det også popper op i diskussionen, at der altså også for hele Danmark mangler sådan en lidt sammenhængende vision for, hvad er det egentlig, man vil med de videregående uddannelser. Altså hvis vi for eksempel vil være ranket blandt de bedste universiteter i verden, så skal der jo også være udsyn, så skal der også være et internationalt perspektiv, så er det ikke noget kun at tale hele tiden indadvendt og meget, meget dansk og nationalt. Det er bare en af tingene. Det kan heller ikke nytte noget at sprede smøret tyndere og tyndere, fordi man skal føre alle mulige andre politikker også gennem universitetspolitikken. Vi vil virkelig satse på at være excellente, vi vil satse på fyrtårne, og vi vil satse på at være dygtige til at bringe vores forskning i anvendelse.